Vi står nu på en campingplads sammen med Patrick, og vi chiller rundt her og har det faktisk meget fint. Min ankel, jeg ved ikke, håber, I kan se den, men den begynder at blive blå. Det er awesome. Så vi har lige mødt sådan tre nordmænd, som faktisk sindssygt nok til at trampolin, men de valgte så at skride nu her. Så der er en trampolin her ved de tre, der er crazy, og det venter vi på, at de kan få lov til at bruge til at køre nogle flips på dem, så vi kan lave crazy edge ud af det. Vi venter faktisk på lige nu, og så sidder vi bare og slapper af. Vi sidder på mit longboard og vand, og der er for en gang skyld dejligt varmt vejr i Danmark, i forhold til, at man tænker på, at vi ellers har haft og bare lort. Men de har så sagt, at det vil kun være i dag, der vil være godt vejr, i morgen og fredag vil være lortevejr, men det er fint. Så, men ud over springen, så vil der også komme alt muligt andet oveni, som tager på stranden og kører flips der, hvis min fod kan finde ud af det, og alt sådan noget. Så jeg har dyr på mig, det er nice. Så vi ses lidt, så prøver jeg at køre sådan lidt. Det blæser lidt en gang med, så jeg ved ikke, hvor meget I kan høre mig, men i løbet af vi har ventet i en halv time eller andet, så har vi så fået trampolinen her, hvor den har bare den bedre du end de andre her, og det gør, at vi har meget højere af det, men jeg skal prøve at se, om jeg kan have lavet mig en, spring session. Det som jeg gjorde med sidste video, ham der den 14-årige, hvor jeg kører noget slow motion ind over det. Og så, efter det, som kører en masse flips, ligesom den anden før, hvor Patrick også skal komme med ind, hvis han lige gider at køre som fliptårn og sådan noget. Men der får jeg lige Patrick til at optage mig lidt, så det bliver awesome. Man skal ikke sådan i længden sige, at man er YouTuber på en campingplads, for der er rigtig mange små børn. Så det der med, at vi har fået den her crazy trampolin, det gør så bare, at jeg får lov til at stå og snakke til børnene hele tiden, men rigtig får lov til at springe. Men på min session før, der kørte jeg Rudy til back til double front og faktisk lande den. Det troede jeg ikke, jeg ville. Jeg tænkte bare, hey, nu hopper jeg efter den, så må jeg se. Min landing var ikke så god, men jeg landede den der, det var det vigtigste. Her siden har jeg den her kæmpe hoppepude om bagved, der vil prøve at lave noget tumbling på den. Fordi lige nu der er det rigtig hard at have den trampolin her, men vi kan bare ikke køre tumbling op på hoppepuden, for der er så mange børn. Og vi er simpelthen bange for at banke ind i børnene, og så vil vi helst ikke have for mange børn med på videoerne, fordi det er rigtig optage dem jo. Men vi tæller lidt rundt på trampolinen nu her, lige får nogle clips med det igen, og alt muligt sjovt. Så kører vi et eller andet gaineren, så vi lige finder ud af nogle challenges eller noget. Og så kører vi videre derfra. Det går mega sjovt sådan, i løbet af de næste par dage her. De siger godt nok, for lige at skifte emne. Det skal sige, hvad der kommer med. Det var meningen, at vi skulle være her til lørdag morgen, men fordi at, det bliver så dårligt vejr, som det ser ud nu her, det kan jeg ikke se, hvorfor det skal blive det. Men så har de simpelthen sagt, at det skulle regne torsdag og fredag, så mine forældre tager hjem fredag, og ergo tager mig og Patrick også hjem. Men jeg bliver sammen med Patrick til mandag, så vi chiller rundt alligevel, og der kommer masser af vlogs alligevel, fordi jeg har min MacBook med, og der er gratis internet på campingpladsen. Så det var det, jeg prøvede at sige, og nu vil vi hoppe videre og chill og have det sjovt og dejligt. Okay, den der, den ene nordmand, vi så før, han kom tilbage nu her, han vil komme lige om lidt igen, men jeg tror, han skal skifte tøj, jeg tror, det var pool eller noget. Og jeg tror bare, i løbet af den her sådan, lille time, jeg har været her, jeg har sådan skulle sige min YouTube-navn op til flere gange, og det var sjovt. Hey, han der. Han kan ikke rigtig forstå dansk, men det er nice. What do? Så jeg tænkte, vi prøver at køre en æg med ham, hvor han kører nogle tricks, og så finder man en slow motion. Det er ligesom vi gjorde med det før. Bare med ham i stedet for. Han er også sådan pænt crazy alligevel, kan lave nogle pænt syge ting. Så det prøver vi lige at køre med det. Det er godt. Så for en tæsk. Som jeg så var han faktisk pænt nice lige ved til del 3. For der er en ting, der landede han ikke, men at køre, kabooms ind til fuld, det kan jeg ikke. Det kommer jeg aldrig til. Så kører det dobbelt kaboom, hvilket også er mega nice. Så, men vi regner med, gå op på... Måske regner vi op på, hoppe på nu her og køre noget tumbling. Det finder jeg ud af, ellers så klipper vi bare videre til... vi klipper videre til, at vi kommer op på, hoppepuden og kører noget tumbling der i stedet for. Der skal bare lige være fri for børn, så vi ikke banker ind i dem. Det kan være nice. Så prøv lige at vlogge med at købe longboard, det er sådan pænt smart. Vi har fået at vide her, at det skulle blive sådan 8 grader i nat. Så Patrick, vi kommer til at lægge tæt. Masser af tøj og dyne. Ja, og lige tæt. Nu har vi taget skiftet fra shorts og tanktop / bare mave til tyk trøje, t-shirt og jeans.
Så nu skal vi hoppe igen, og så skal vi se, om vi kan få lidt plads til at fikle lidt rundt, inden det bliver helt vildt mørkt, og så skulle det regne i morgen. Så det finder ud derfor, hvad vi gør. Så men det bliver fedt, hvad gør Patrick? Jeg tror, der er en af alle de ting, jeg så har glemt, når det er sommer, det er tiden. Fordi klokken er allerede 9:30, og de har åbenbart valgt at slukke hoppepuderne klokken 9:30. Så vi kan ikke tænde dem igen, så vi kan faktisk ikke køre nogen, tricks på den nu her. Så nu venter vi bare lige på. Filme det, jeg vil, men så gør det i morgen. Vi venter på, det vi gør ved at filme sådan noget tricking, det kan vi så gøre i morgen. Regner med, alt hænger i vejret. Ellers så hopper vi rundt på den gode trampolin nu her, indtil det bliver helt mørkt, og så tager vi den derfra. Game of Flip incoming. What the hell? Hey, what did you do? Normal backflip. Oh, come on! I'm taking a letter, Harry. Flip or tramp? The word? I think flip right now. Okay. Probably Can just do combo in 3. Det skal jeg har været lort tilbage efter. Ja, okay, men nu lavede det 7. Ja, okay. Not so good. Hvad er det? Rigtig sejt. Hvordan kan man backside? At du ikke lige nice. Swag! Dab! Wow! Jeg gjorde det faktisk. Oh, yeah. Kan du det? Hvad fanden er det? Nice. Come on! Do you... Ikke. Do it! Nej. Det var faktisk lige... No! No, please. Oh, come on, I can't. Okay, I'm gonna tilbage. Nice. Nej, det er ligesom dobbelt, fordi at jeg lavede dobbelt. Like, what is One way. No, you out. Sæt det i slut. Peace out. Peace out. We got flip. Ja, okay. No! I'm out. What? Let it. Wow! Oh, it counts. Hvorfor skal jeg kende på sammen? Kan vi spille sammen med Nej. Oh. Okay. Nice. Så er der sådan en ventil her omkring. Ja. Hvor? Der, kan du se der? Nice. Jeg er ved at få kammet min arm nemlig. Ja. Oh, close dude. How many letters do you have? 3? Out of 4. 3. Oh! No! Yeah, you have to do it now. Go! Yo! Nice! Nice! Swag! Nice! I don't know. Nice! Hey, camera! Camera kiss. Jeg ved ikke, hvor højt eller hvor mørkt der er lige nu, men jeg bare lige for at sige, at når man er sammen med de her nordmænd, det er mega fedt, men de forstår ikke dansk sådan helt vildt godt. Men man sådan kan snakke med dem sådan, på nogle af de engelske, jeg er mongol til det, så kan det stadig være sjovt alligevel. Dude! Dude! Me. You have to say something in Norway. Norwegian. Can you say something to the vlog in your language? Just a setting. A setting. Okay. Small bash. That means? Now I will say... What? Swain poop. What? Oh, okay. Your turn. Say something to the vlog. Yeah. That's pretty random though. Can you try to say something in Danish? What about you? Want to say something to the vlog?
in Norwegian. Yeah. Both Norwegian and maybe Danish. Okay, you can tell Danish first. Okay. Stiga. Okay, then now Norwegian. Rumpe. Røv. Ass. Yeah. Ja. Crazy. And then så har vi Norwegian. Syltetøyglass. It's almost Danish. Yeah. Danish is syltetøjglas. Så nice. Så vi kan se der altså, vi kan stadig godt kommunikere, selvom vi kan det helt samme sprog, men det er fordi dansk og norsk er så tæt på hinanden. Det er mega fedt, og så tror jeg, der er nogen, der har opdaget, at jeg har et kamera. Det er mega fedt. Det er mega fedt. Mega fedt. Så vi vil stadig lige prøve at flippe lidt videre, og så vil vi prøve at se efter det, hvor mørkt der lige bliver. Det kan godt være, at vi først kommer til, at optage, når vi kommer hjem tilbage i, i teltet. Så.